Hidtil har man brændt udtjente vindmøller eller gravet dem ned til skade for miljøet. Nu kan de bruges i støjskærme. Ideen kom altså, fordi jeg hørte det omtalt som et problem, at hvad skal vi stille op med alle de gamle vindmøllevinger, der vil blive kasseret i løbet af de kommende år. Siden motorvejen blev indviet, er antal biler, der passerer gennem Vallensbæk Kommune hver dag, steget fra 16.000 til 100.000. Det kan beboerne mærke. Jeg oplever støj som kaos. Vi bruger vores baghave meget sjældent. De boliger, som ligger ude på vores strækning ude på Sønder Ringvej, de var før støjskærmen blev sat op, udsat for 61 decibel, det vil sige over 58. De var altså støjbelastet. Knuste vindmøllevinger og andet plast genanvendes i støjskærme og gør forskel for beboerne på Sønder Ringvej. Sankt Hans dag 2016 ændrede livet sig bogstaveligt talt, da de første 82 meter støjskærm var på plads og en realitet. Det skulle naturligvis fejres. Altså man må sige, at så mange, der dukker op her, det må på en eller anden måde vidne om, at vi har ramt noget, som interesserer borgerne. Og Gate 21 var med til at få skabt hele synergien omkring det her. Hvordan kan forskning og hvordan kan virksomheder være med til at skabe noget, som faktisk kommer direkte til gavn? Der er målt støjniveau efter alle kunstens regler af både Rambøll og Brüel & Kjær, og både før og efter støjskærmen blev sat op. Det er ikke en stikprøve. Der er ikke tidspunkter på døgnet, hvor man ikke måler. Man måler hele tiden, så man har et komplet datasæt at lægge frem, når man skal bevise, at man rent faktisk overholder sine grænser. Nu er støjen så dæmpet 7 decibel, så er vi nede på 54. Så nu er de faktisk ikke støjbelastet længere. Vi er begyndt at bruge baghaven på en helt anden måde, end vi gjorde før i tid. Altså jeg synes at det er en succes. Støjmålingerne viser, at det er reduceret med 7-8 decibel, som faktisk er ret væsentligt. Det svarer til 3/4 af trafikstøjen, der forsvinder. Det kan jo kun være en win-win, at man bruger affaldsprodukter til at lave et nyt produkt, som giver gavn. Det er da helt sikkert.